fjernsyn i aften. Der er nok det her, der er tv-vis. Det gider, så er der fodbold, men det gider jeg ikke. Så er der koncert. Det gider jeg heller ikke. Men der er måske noget her. Flytter. Jeg gider ikke have langt nu ferie. Du kan da ikke være. Lad nu ferie med det. Hvor nu ferie. Nej, det er for børn. Hej Kirsten. Hej Anne. Hej Lotte. Hej. I dag skal vi læse i den her bog. Er det en kogebog, Kirsten? Nej, det er det ikke. Nå, så tror jeg, vi kunne bage boller. Jamen, det er en bog om Christian 4. Har I husket at tage bøger med i dag? Jeg har glemt min, Kirsten. Jeg har også glemt min, Kirsten. Nå, så må vi jo godt, så er det jo godt, at jeg skal læse op i dag, ikke? Ja. På Christian 4 tid brændte man hekse af. Så kan vi sige, at så er Geo en heks, og så kan vi sige, at så er jeg Christian den 4. Og så brænder vi Geo. Nej, det må man ikke brænde hekse. Nå, man skal bare spørge de voksne om lov. Ja. Så går jeg op og henter Geo. Ja. Nå. Ja. Flot hår, Kirsten. Tak. Lige måde. Ja. Anna, kommer du snart? Ja, Kirsten. Og der er Geo. Yeah. Hej Geo. Ja, så kan vi jo bruge benzin og nogle tændstikker for at sætte ild til Geo. Nej. Anna, kan du ikke finde det? Jo, det kan jeg. Benzin! Og nogle tændstikker. Det var godt. Så skal vi have lidt af benzin på Geo. Okay, så gør vi det nu. Prøv at se, der er benzin, den løber ned på Geo. Nej, nu må vi altså snart stoppe nu. Okay. Vi kan ikke mere snart. Så er vi tændstik nu. Vi kan så snart ikke. Nej, Anna, nej. Nej, mand! Godt drop det der! Fuck, ved du hvad? De holder af min røv! De mås! Jeg vil sur, Geo. Prøv lige. Hvordan er du det? Nej, det var jo ikke godt. Fuck ja! Så sætter vi bare alt til Kirsten i stedet. Nej, det synes jeg ikke er en god idé.